Hey YouTube! Så er det i gang med en Let's Play Minecraft. Det skal sgu nok blive sjovt. Nå, jeg har lavet en lidt med test. Create new game mod play 27 survival. Sådan. Så skal vi tage i gang. Og min computer kører ikke som den skal. Men jeg mit dem der skal bedre nok i overmorgen. Så. Eller jeg ved ikke rigtig hvordan det bliver bedre. Jeg har ikke lige headset, så. Jo, jeg har en, men der giver mening for det virkelig. Så. Nå, vi skal tage i gang. Kom nu. Jeg kan se, jeg har dem her. To sekunder. Den skal lige load. Lag. Undskyld YouTube, når det lagger så meget. Hvis jeg kigger op, så er der nok ikke så meget lag. En and! Jeg fandt en and. Stik den. Ja, jeg er sgu en 2 man i items til. Men jeg bruger det ikke så. Sådan. Så har jeg også det her. Jeg kan bedst lide at spille sådan her. Vi skal have fundet gem. En and! La da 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 da, jeg løber i en skov, som jeg snart vil brænde ned. La da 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 da. La da da dum dum. Man skal sige det godt, de skal pakke af. Men det ved jeg kan se 100 gange, jeg har ondt en kive. Missel. Oh my god. Vel, hvordan er det nu, man laver det svært? Nice! Så kan jeg jo gøre sådan her. Jeg mangler noget træ. I fucking kill you. Oh my goodness. Den første episode her tror jeg altså først lige vi laver et hus. For helvede. Læk. Jeg kan bygge et hus, jeg lukker noget. Ej, seriøst. Et træ! Men jeg skal lige se om jeg kan få. Men bare roligt, jeg snyder ikke lige til det. Hvad er det? Lol. Kan jeg få det som jeg tror jeg kan? Ja, jeg kan det!
Sådan. Lag, mand. Nice. Det her, det kommer til at se fedt ud. Der. Det lærer, mand. Læk. Skal jeg 2 af dem der. Diamond, mand. De her. Sådan. Man. Slam. Jeg prøver det på en kylling. Slam. Med. Slam. Jeg har lavet vandværk. Med. Jeg skal lige lave sådan en 2 økser. Nej, jeg kan kun lave igen. Hvad gør jeg så? Nej, væk. Undskyld for lag YouTube. Altså, jeg sidder og spiller på en bærbar, der er halvproppet. Seriøst, mand. Har jeg nogle økser, som jeg ikke bruger til en skide. Nej. Jeg skal til at have et hus. Og så tror jeg skal ned og have med mit headset. Latterlig. Hvilket spil er bedre end Minecraft? Nej. Her første, altså, jeg tror jeg laver sådan nogle spørgsmål per episode, så, som jeg har hørt fra mine venner. Hvilket spil er der flest inde på? World of Warcraft eller Minecraft? Det skal I svare på. Altså, hvis I vil, jeg tvinger jer ikke til det. I stedet for til at brænder jeg den ned. Nå, 2 sekunder. Så. Ha! Jeg dræbte dig. Den har vi hoppet ned. Mamma. Kan du smile med, at jeg skal dreje? Iron. Op med sig. Op med sig. Op med sig.
Jeg vil gætte på det, at det er overhovedet nok til hus. Ja, okay, den kan også bare dreje der. Jeg har en tal op i hjørnet. Den her skal være på 30, så vi ikke kan se. Det er på 2. Og nu er den på 20. Hold op. Læk. Oh my god. Nå, det er nok det for den her gang i YouTube. Vi nåede lidt med hus, så subscribe og like og favorite og alt det I kan gøre. Og så kan det jo være, ja, og send til alle jeres venner og alt det der. Så vi ses. Yeah.